Godmorgen. Klokken er nu 1, og jeg er først lige kommet ud af sengen. Så vi er på vej ned i byen nu og handle lidt ind og GoPro. Og så kommer jeg måske også til at filme med min telefon, så lad os lige skifte til GoPro'et. Jeg tænkte ellers, at vi skulle ned til vandet, men tydeligvis ikke. Og 5 minutter senere, så skinner solen igen. Dansk vejr. Nu skal vi videre på bær, og jeg er lige blevet ramt af 3 fugleklatter på en gang. Dejligt. Det skal lige siges, at jeg har løbet omkring 1 kilometer i fuld tempo. Jeg skal lige klippe til, at vi kommer hjem, fordi det blæser så meget, og ja, jeg skal bare lige klippe til, at vi kommer hjem. Så nu kommer vi tilbage, og det var altid godt med en god gåtur, lige at inden maden og efter maden. Nu skal vi faktisk til at spise, så jeg skal ind og spise. How to be sund. Endnu mere sundhed. Endnu mere sundhed. Det tror jeg var alt for i dag. Så igen, tusind tak fordi I gad sig med Vitus Sommerhusvlogs episode 2. Dag 3. Ja, tak fordi I så med. Og smid et like, hvis I kunne lide videoen. Og så ses vi i morgen. Hej hej. We'll be right back.